Podcast Soundbox dabei haben wir. Jo, hvad så sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Lige nu står jeg inde på mit værelse, og jeg er i gang med at pakke, fordi at jeg skal til Finland. Og spørger nok, hvorfor skal du til Finland, Jax? Det er fordi, at jeg skal sammen med OnePlus. Den her video er også sponsoreret, betalt, whatever. De har i hvert fald sendt mig afsted på den her tur. Men de har sendt mig afsted på en tur til Finland, hvor jeg skal sammen med Mathias Short og IQ Miller og Sophia Brown. Det, der kommer til at ske, det er, at der er nogle robotter deroppe, der kan skyde med snebold med 190 km i timen. Jeg ved så ikke, om de skal skyde på os, eller hvad de skal. Det finder vi ud af deroppe. Så jeg ligger med at pakke nu. Jeg har aldrig været på skiferie faktisk først. Jeg har aldrig nogensinde været på skiferie. Derfor har jeg ikke noget tøj til det. Jeg skal afsted søndag morgen, og så skal jeg være derovre til tirsdag aften. Så det er sådan en lille hurtig 2-3 dages tur. Så jeg skal ikke have så meget med igen. Men jeg glæder mig helt vildt, fordi jeg skal afsted med nogle mega fede mennesker. Og det bliver 2-3 mega hyggelige døgn. Og jeg glæder mig. Jeg skal faktisk i seng nu, fordi klokken er omkring midnat, og jeg skal flyve 6.30, hvilket siger, at jeg nok skal være i lufthavn en time før 5.30. Jeg skal selvfølgelig også lige stå op herop, så det bliver nok sådan noget 4:30, jeg skal stå op i hvert fald, for at kunne nå det hele og spise morgenmad og sådan noget der. Jeg har lavet en lille madpakke med nogle bananpindekager, så det er dope. Men jeg skal ikke snakke for meget, lad os komme i gang med den her video, og jeg skal også lave vlog, whatever. Let's go. Jeg har lige kørt Marcus hjem fra byen af, og jeg har lige præcis nået det. Prøv at se, kan man ikke godt se, at jeg er blevet større end ham? Hvad træner du egentlig stadigvæk? Prøv at se. Hold da kæft, nej, så skal ikke noget siden, PH. Efter stjerneboksen, du ved, så du ved, så træner jeg bare at drikke. Det her klip, det kan du vist ikke bruge. Jeg var sådan udfordret til stjerneboksen. Af hvem? Af ham, der er den skaldede for det der content hold. Matheus. Ja, Matheus, ja. Gider du det? Der er også problemet, at jeg vejer 65. Og han vejer lidt mere. Du skal da bare lige træne lidt med Mr. Mum, så får vi dig i topform. Jeg mangler bare lige at få det her. Faktisk, jeg tager 2 kilo på, efter jeg begynder at træne. Sådan! Må jeg lige se, når du spænder? Er det sgu i orden, det der? Dejligt, dejligt. Det synes jeg. Kun 3 måneder. Det er stærkt, vel? Ja. Kæft, jeg føler mig udenfor her, man. Jeg er ikke sej, fordi jeg ikke træner noget. Jeg kan rap. Er det ikke fedt nok? Oj. Er det godt lavet med en hånd? Du ved, når man lige spiller og sådan lidt. Jeg plejer normalt bare sådan lige at åbne det med tænderne. Nej, altså hvis det er, man står med en flaske vodka, kan man lige have en rip på der. Har du synes godt det? Med tænderne? Ja. Det er da ikke noget farligt, vi har det. Nej, der er folk, der åbner sådan en breeze og sådan noget med tænderne. Ja, ja. Det er helt flækket. Enig. Det er mos. Det er fordi, hvis man lige har klippet med negle, så må man ikke få neglen lidt under. Du bider negle. Ej. Du er kæmpe barn, mand. Ej, jeg klipper dem. Kan du ikke se, jeg klipper dem? Det er bare en dårlig saks. Lad være med at ryste dem, så jeg kan se, hvad der er. Kan du fylde? Ja, for jeg kan jo ikke sidde på et sæde, jeg er for langt. Bare vent og se, vent til vi kommer ind i flyet. Jeg kan ikke se dig. Men skal jeg bruge 2 sæder, eller det har vi ikke set? Kæmpe lange ben, mand. Tag dig rygelig nu. Tag dig nu som ben. Hvorfor tror du ikke, at jeg træner ben? Tag dig nu ben. Må jeg se lov bag dig? Jeg er fandme ikke, at jeg hænger på mig. Kan du se det der? Kan du sidde og tage en bokser på, Mathias? Det træner jeg ben. Hvad fanden er det for noget at sige til mig? Det skrev alle også dengang til Peter, at træne overhovedet ben. Ja. Jamen, er vi enige om, ben er det bedste? Nej, det er det værste. Nu er jeg at træne. Det er slemt at træne, men det er fucking godt, når man så er igennem. Ej, uller. Det var alt frem. Nej, det er mos. Står du sådan her? Slå du hovedet op i flyet? Jeg har vildt den der, man. Fordi jeg var lige koncentreret noget helt andet. Hvad sker der for håret, mand? Ja. Det er slut med blå hår. You heard it here first. Hvordan har du det med, at når man bliver ældre, så tager man hårdt? Det får jeg til at skælde ud af Trine, og jeg bruger for meget hårlagt. Det bestemmer jeg dig selv. Så er man fandme lige preppet bananpandekage. Det er fandme fattigt. Jeg er allergisk. Den ser lækker ud. Det er, hvad jeg havde. Så er vi sammen med Lenny i Finland. Finland. Hej da. Hej da. Hvad der var? Så er vi sammen med Lenny. Jeg var. Hvad? Ja. De har sgu da ikke Mac'en i lufthavn. Det er faktisk en semi-lille lufthavn her, ikke? Det er sgu da Helsinki, det er sgu da deres hovedstad. Det ser jo mega lille ud. Hvad? Hvorfor er det så stille egentlig? I hvert fald 3-4 hoveder persille. Ja. Og så tager du lige 200 gram med kærgården. Nogle gange 500. Du står bare... Ja, så har du, hvis du fortæller om. Hvad har du gjort af kone mor Sofia? Hun har fået corona. Nå, så skal vi to kysse, eller hvad? Ja. Okay. Så er vi især med vej ud af Helsinki, og vi skal til Kusarbo. Der er dumt koldt, mand. Hvorfor er det så koldt? Nej, det er fint. Hvad så fyr? Jeg var oppe i flyet, og det var mega turbulent, og jeg var ikke bange, men det var hun. Okay. Så var det godt, der var sådan en stor, stærk mand til at beskytte hende, hva'? Kanon, flyv den ordentligt! Flyv den ordentligt! Hvem har soundboxer og bajer med? Hvorfor har hun det? Hun er ikke du er ikke en del af drengene, jo. Jeg sætter mig ved siden af, så jeg kan holde øje med drengene. Okay. Jeg sætter på, hun ikke er dreng. Hvorfor er hun hernede? Soundboxen? Du skulle have soundboxen med, bro. Nå ja. Har du et bane i bajerne med? Ja. Så vi skal have kommet til hotellet. Hvad ved jeg så ikke at skrive med nogen fyre? Hvorfor tror du det? Skal du med andre end mig, seriøst? Nej. Hvorfor Kasper også? Nej, ikke ham. Nej, okay. Ikke ham. Var det ham på byturen sidste weekend? Ham ude på toilettet? Ikke herinde. Utro. Møgsvin.
Prøv at se, hvor fuck nøjeren den der bakke der er. Det bakken i sig selv er ikke nøjeren. Fuldstændig, jeg skulle aldrig stå ned af den der med noget som helst. Så hvis det var rigtig mørkt udenfor, og du så den bakke der, så ville du skrige, fordi... Så ville jeg sige, hjælp mig! Du bliver en fucker! Jeg har fået leveret dragter og sko, så vi kan lade være med at fryse. Det hedder sko, det hedder støvler. Prøv at se, Mathias, det er typisk, at vi skal vente på kvinderne prøver deres outfits. Så skal vi bare sidde her og vente også. Vi er sultne, vi er trætte, og vi får ingenting. Kan tøserne lige komme videre i livet? Nu bliver jeg også slået! Wow, wow, wow! Hvad med stjerneboks dig, mand? Hun er eddermame mod i væk. Hun står ved siden af Mr. Mum. Okay, sindssygt smiler, mand. Så har jeg lige fået hotelværelse og sådan noget. Der er to senge, så hvis der nu er en eller anden lækker sød tøs i Finland, der gerne vil putte sove, så har de selvfølgelig mulighed for at gøre det derhjemme. Fordi jeg skal sove alene i aften. Så, men der er en stor pist deroppe. God udsigt og sådan noget der. Jeg har lidt været på skiferie, så jeg ved ikke, om jeg bruger de rigtige navne og sådan noget der. Men der er også en lift. Men jeg har fået en kasse fra OnePlus også. Prøv lige se her, prøv lige se her. Og de sagde, det var Instagram content. Kære Jax, winter is coming finally. Og en snebold, sav. Var det det? Som I kan se, nede i den her kasse, der er en snebold. Og der står noget omkring de der robotter der. Det er det, vi skal. Vi skal lave sneboldkrig med nogle robotter, som I åbenbart kan fjernstyre. Og de skal åbenbart skyde efter os, har jeg fået at vide. Så det bliver jo lidt creep, men er der mere hernede i? Det ser så ikke sådan ud. Jeg tør altså ikke rode mere, når der er glimmer over det hele nu. Så, men ja. Nu skal vi ned og burger. Jeg synes, det er lidt spændende, at der er to kameraer på hver sin side. Hvorfor er du sådan der nu? Jeg synes, at den kunne snakke, at den kunne noget. Jeg tænkte bare sådan, det var en snebold. Jeg tænkte sådan, nå, var det det? Ej, troede du virkelig bare, den var så wack? Det troede jeg faktisk. Ja, det var en joke, guys. Den sagde ikke skide. Så er der fandme cosplay med. Men den er lige så meget galt. Jeg tror aldrig, Mike Jackson har gjort det der. Jeg er fandme glad for, at jeg ikke har bil her, mand. Er du gal? De må godt nok bare blive rustende hurtigt og klamme og se på. Ligesom din mor. Hvad? Har du tænkt at gøre ved det, hva'? Hvorfor siger du sådan noget? Har du tænkt at gøre ved det, hva'? Jeg er bare sgu da bare fordi du to hoveder har mig, er du ikke så ejer end mig? Det gør jeg sgu da ked af det. Nå, okay. Jamen, så tag noget at sne, og så trøst dig i det. Okay. En lille svans. Tænk jeg nok. Der er sådan godt udvejet is her i Finland, I gør. Alright. Kæft, mand. Flame jacket. Nice. Men ja. Vi har lige været ned og i et supermarked, og det er godt nok slattent herude på, kan man kalde det her landet? Der er ikke særlig meget by herude. Men i hvert fald, så vi har fået rigtig lidt søvn, at jeg personligt selv har kun fået 2-3 timer, fordi jeg skulle så sygt tidligt op og blandt andet køre Marcus. Så vi har aftalt, at vi tager nok lige en hurtig powernap, og klokken den er 16, den er 5:30 lige nu. Vi har aftalt at mødes klokken 7, så jeg kan lige få et par hurtige timer søvn, og så skal det ikke ske mere end det lige nu. Og så skal vi ud og ice swimming dip, whatever, hvad det hedder. Ja, vi skal ind i en sauna, og så skal vi ned i iskoldt vand bagefter, og så skal vi hoppe frem og tilbage i det. Så det glæder mig til, det bliver grineren. Vi skal måske træne mig, Mr. Mum, men det kommer, hvis der er træningscenter. Det er der ikke her, det er der et andet sted, så det bliver sådan lidt bøvlet. Men ja, så skal vi aftensmad i aften. Så følg med. Så skal vi fandme, vi er nede og ice swimming, det er sauna, og så er det direkte ud i minusgrad vand næsten bagefter. Og det er jo ikke engang koldt. Nej, lige måtte være det. Det er overhovedet ikke koldt lige nu. Jesus Christ. Mr. Mum. Seriøst, det ryster i. Vi ses, gamer. Det vi skal nu, det er, at vi skal ned i vandet, og så skal vi op, og så skal vi bunde en øl, og så må vi først gå ind, når vi har bundet øl. Det er rigtigt, men. Han glider over det til den lille sild. Ej, jeg kan ikke holde det her. Vi skal have el. Vi skal have el. Det er mændene. Åh. Åh. Mit sko, Rasmus. Jeg har sagt mændene. Rasmus, jeg er rød. Ej, det løber ned af dig. De er kæmpe bunde. Jo, vloggen. Som I kunne se, så er vi ved vinterbad og sådan noget shit der. Vi har været til middag med OnePlus og spist noget mega lækker mad. Vi fik det sygeste lammekød. Nu ved jeg ikke, hvorfor der er mega dårlig lys. Og vi har fået lidt vin at drikke, fået lidt øl. Så det er, hvad det er. Men i morgen tidlig klokken omkring 8, der skal vi have frokost, og så er der en hel masse briefing, whatever. Og så klokken 12, der er snowboardkamp, så jeg tænker egentlig bare, at vi har over til det. Kuh, hvordan har vi det i dag? Jeg har det godt. Jeg har fået lov til at sove længere, end jeg troede. Ja, Kuhen har sovet os, altså det var mega lækkert. Vi har lige fået briefing omkring det der snowboardfight, der Kuhen var ligget og boblet. Jeg glemmer selv, at vi var
Jeg satte min alarm, jeg snusede det igennem 7 gange, og så ringede Daniel til mig, og så sagde jeg... Er det rigtigt? Hun var op klokken 8:30, og der var morgenmad til klokken 9. Det åbnede klokken 8, og så ringer hun til mig, og så tænker jeg sådan... Altså, jeg ligger i min seng, og jeg snakker med hende. Jeg må være vågen. Jeg er da vågen, er jeg ikke? Men jeg tror, hun mente, som om jeg stod op. Det var jeg sagde. Så jeg sådan, så jeg stod op. Jeg står op nu. Ja. Og så på 10 minutter var jeg i bad, tørrede mig, gjorde mig klar. Og så var jeg nede under at spise morgenmad. Men jeg tror, at snowball-fighten, det skal foregå nede i det der lille area-område dernede. Men jeg skal glæde mig til at se, hvordan det fungerer, fordi altså, nu tænker jeg sådan 120 miles per hour. Det er 150 km i timen, de skyder de snedbold der. Det siger de selv. Og det ser ikke ud til at være et særligt stort. Altså det jeg forestiller mig, det var næsten sådan en hel mark, hvor de sådan nede fra den anden ende af banen bare fuff, skød sådan nogle kæmpe kanonskud afsted-agtigt noget. Fordi en snedboldkanon, den skal altså ikke stå sådan 5 meter fra dig, den skal altså stå 500 meter fra dig. Men jeg tror altså, det giver også bedre mening, hvis den skyder med 150 km i timen, fordi så er det bare sådan snedsmush, man får i hovedet, og ikke sådan direkte en snedbold. Jeg er spændt, jeg glæder mig. Jeg glæder mig også, det bliver grinerne. Jeg kan godt mærke, at jeg skal udenfor. Alright, dope. Der er frokost nu, så vi skal ned og have noget mad. Og efter det, så er der rundvisning ud i det der areal, vi skal være, og vi kunne jo se det op fra Q's rum af, men vi skal lidt tættere på. Se hvad det går ud på. Skal vi have noget mad? Godmorgen gamers. Han er lige stået op. Han er lige på en young lure. Young nap. Jeg nappede lige en nap. Du nappede en morfar? Ja. På plejehjemmet? Napper lige en nap. Jeg tænkte på at skrive i chatten, napper lige en nap. Men så tænkte jeg, tror de så jeg skriver napper lige en nap. Eller napper lige en nap. Tror ikke folk de formår at forstå at du skriver nap. De læser det bare på dansk. God patter. Så for fanden ku. Det er der, vi skal battle. Ja, jeg ved det godt. Der er sådan cirka 5 meter imellem os og robotten, der skyder 190 km i timen. Og ud fra min matematik, så 190 km i timen med 5 km afstand. Det betyder, at vi bliver ramt rigtig hårdt. Det er fedt. Vi kører lige vildt. Kom så. Okay, mor. Ja, vi vlogger lige. Vi sidder og laver content for jer, mand. Skal da ikke stå og blokere, hvad jeg sidder og siger, mand. Du udlægger det hele. Du bliver godt nok sur. Ja. Hvis du er dernede, ellers får du sure rest. Tag det roligt, lille dreng. Okay, der er ikke nogen grund til at blive grov. Kæft, mand. Konge, mor. Hvad har ikke sat hår? Har du ikke sat hår? No. Øj, de er altså... Hold op! Hey, yo, sup! Har du ikke støvler på? Jeg kan ikke bevæge mig i de der. Prøv at kigge, det er bare sådan noget plastik nu, fordi de findes ikke i det. Altså, prøv at se, de smutter bare af, hvis det er slet ikke fast. Hvis der var støvlen på banen. Ja, det går. Det er altså også træls. Når vi sidder, det er blevet udskudt med 2 timer, så det er jo sygt suttet. På grund af vejr weather conditions. Nå ja, fordi der kommer nemlig til at sne eller whatever. Altså, hvad fanden gør det af forskel? Jeg suttede på mine fingre. Så sagde han, det regner. Jeg suttede du på dine fingre bare sådan generelt, eller var det på grund af vejret? På grund af vejret. 1, 2, 3, 4. Jeg kan godt lide Sofia. Okay, for lige. Så er vi fandme der nede på den helt store kælkebakke her. Op med dig, Matti Thiesen. Vi skal volde mig og skyde musik. Hop ind på min kanal og se den, mand. Den er for syg. Hey, I'm with the new edition that is limited only to schools of cool to get benefits. I am the ruler of Illinois. Come on, away. Hvorfor tager du tøjet nu? Jeg skal have et fedt thumbnail. Fandme ægte det der. Hold kæft, mand. Kan I se lidt nasser? Ja, så det kan du. Alright. Vi kom hjem fra de der snowcards, whatever. Vi væltede sådan meget tæt på det sted, hvor vi skal aflevere dem. Væltede vi bare direkte 90 grader på siden, det var fucking nøjeren. Sup gamers! Nu er det tirsdag morgen. Det er svært at finde ud af det dagene. Men i hvert fald guys, jeg er lige vågnet, og det er sidste dag i dag, og jeg skal pakke og alt muligt andet shit. Jeg er lidt, som I kan høre, lidt kras i stemme. Jeg skal have morgenmad, og så skal vi mødes ned i lobbyen fucking klokken. Men så skal vi på noget husky skiing i dag, fordi vi skal sammen med nogle flere, og skal vi trække os. Jeg lyder ligesom mum lige nu. Tidigt, mand. Det er fandme utidigt. Det er fandme utidigt. But it ain't go anywhere. I don't want bitches in trouble. I'm ready to run if you're pulling a willow and stare. I'm not a kid in a kennel. I don't want to touch you. You better get fuck out of here. Du er en glad hund. Ja, du er en glad hund. Nå, bare.
Alright guys, vi kommer tilbage på hotellet. Vi skal egentlig bare pakke nu, tjekke ud, og så skal vi mod lufthavnen, og så skal vi flyve hjem af. Vi var jo her på grund af den der fucking snebold-kamp. Men den endte jo aldrig med at blive afviklet, fordi der simpelthen var for varmt i forhold til hvad jeg forventede. Så vi har haft en mega fed tur. Vi var på snescooter. Det ville vi ikke have været på, hvis det ikke var aflyst. Så altså, det var en meget god trøstepræmie, vil jeg sige. Så ja, der er ikke så meget mere at sige, så vi køber med stemmen. Jeg har haft en fed tur. Så jeg håber også, I nyder den her vlog her, og hvis I gerne vil se ligesom mere af det her slags indhold her, så skal der lige sørge for lige at prikke til OnePlus, og så lige sige, at de skal lave noget snebold-kamp i Tyrkiet, USA måske eller sådan noget. Det kunne være meget fedt. Så når vi lige så med i videoen. Vi ses i min næste. Peace out. Peace. Jack Style, han er lækker. Og tak til OnePlus for at sende os afsted. Og plus, husk at gå ind og se Jack Styles Instagram. Der er lækre billeder, hvor han ikke har noget tøj på. Og der er en musikvideo på Kus Kanal. Også det.